det skal være morgenmad. Jo. Er det Lala? Den har du fået af Lærke, ikke? Åh, det var godt. Skal du lige have pude med? Vi vil have morgenmad. Se, mor, hun har lavet lækker havregrød til dig. Skal vi lige røre rundt i det? Vi skal lige have smadret rundt. Nej, nej. Mor skal nok lade dig spise selv. Åh, oh, det var en stor skefuld. I må hellere få næsemæg på. Kæmpe skefuld. Tror du, du har havregrød ud over det hele lige om lidt? Jeg har lige siddet her i sofaen de sidste halvanden time og set Grey's Anatomy. Og hvis det ligner, at jeg har grædt, så er det en god nok. Jeg har virkelig tudet her de sidste 10 minutter, fordi jeg lige har siddet og set afsnit 7 af sæson 17. In case der er nogen af jer, der ser, der ikke har set det endnu, så vil jeg ikke lige spoil det, men der dør en person. Og jeg synes bare, den der serie, der bliver bare ved med at dø. Virkelig, virkelig vigtige personer, og det er fucking hårdt at se. Fair nok, at folk skal forlade den der serie, men kan de da ikke finde andre måder at få folk ud af serien på, end ved at slå dem ihjel? Man når altid at blive totalt vild med en person, og så slår de dem ihjel, altså. Og lige nu har jeg det også bare sådan lidt, altså der er jo covid i serien, altså de har inkorporeret det i serien. Det burde ligesom være drama nok. Men nej, vi vælger lige, at der skal ske noget. Vanvittigt, altså den her person dør ikke af corona. Der er jo også flere af dem, der ligger hårdt kvæstet med corona. Men ja, på den her måde behøver den ikke lige at dø. Ej, jeg ved ikke, hvad det ligner nu. Nå, I need to get on with the day. Niels har faktisk lige haft ringet, fordi han ville høre ad, om jeg ville med ham til Åbenrå i dag. Han har som sagt været på arbejde her i nat, men han skal til Åbenrå og have sin første vaccine her i dag. Så han ringede egentlig for lige at høre, hvad planerne var. Fordi han havde tænkt på, at jeg kunne tage med ham til Åbenrå, og så kunne vi eventuelt spise noget frokost dernede. Og det synes jeg egentlig er en skidegod idé, fordi det er 100 år siden, at vi sådan sidst har haft lidt alene hyggetid på den måde. Så jeg vil sige, det overvejer jeg faktisk ret kraftigt, og jeg tror egentlig, jeg har besluttet mig for, at det er det, vi gør. Men jeg skal lige have spurgt ham ad, om han har coronapas. Nå, jo, det er rigtigt, han skulle testes, fordi vi skal til Varde Sommerspil i morgen aften, og der skal han også have coronapas, så han skal testes uanset hvad. Hej! Nu kommer han. Nu
vi altså taget afsted, og vi holder faktisk lige i Toftlund, fordi Niels han skal lige have en test. Han havde været inde i Ribe og fået en test, men de havde åbenbart kun PCR-test i dag. Og hvis vi skal ud og spise frokost nu her, så har vi jo brug for en kviktest, fordi han når ikke at få svar på den der PCR-test inden. Så vi holder lige her i Toftlund, og så skal vi videre til Aabenraa, hvor han skal vaccineres, og så skal vi ind og have lækker frokost. Og det er mega rart, synes jeg, at Niels han kom med det her forslag, fordi det er virkelig lang tid siden, vi sådan har været afsted sammen, kun ham og mig. Og selvom det kun lige er et par timer, så kan jeg bare allerede mærke, at det vi skal sidde og snakke her i bilen, altså uden der er unger, og det giver bare lige et eller andet til forholdet. Så jeg skal bare lige have tiden til at gå, mens han lige er inde at blive testet, og jeg skal også have tiden til at gå, mens han er inde at blive vaccineret. Det kan være, at jeg lige skal forklare, at grunden til, at jeg ikke behøver at blive testet, er fordi, at jeg er vaccineret mod covid-19. I forbindelse med min praktik her i foråret, fik jeg tilbud om at blive vaccineret. Så jeg er vaccineret med en gang AstraZeneca, som jo så blev tilbagetrukket kort efter, og så er jeg vaccineret med en gang Moderna. Så jeg har coronapas, og det er mega dejligt. Men ja, når Niels så er blevet vaccineret, så tager vi ind til Aabenraa by og spiser frokost. Og så vil vi lige se, når vi har spist frokost, om der er tid til lidt mere, fordi så vil vi lige køre ud forbi. Nu kommer han allerede igen. Hej Niller. Hallo I. Var det kviktest? Ja. Heldigt. Så vil vi lige se, om vi har tid til mere, fordi så kan vi lige nå måske at kigge på nogle sokker til Ellie, men det er kun, hvis der er tid til det. Hvorfor er det, at du skal filme alting, Louis? Det er fordi, det er en vlog. Nu skal vi hjem. Det er bare pjat. Niels han er inde og sætter lige pause på det her. Niels han er inde og blive vaccineret lige nu, så jeg sidder bare i bilen og ser lidt Grace på min telefon. Jeg er simpelthen nødt til at have bilen tændt en gang imellem, fordi det er så mega varmt herinde, så jeg skal have noget aircondition på en gang imellem. Det er ulideligt varmt. Vejret er også super godt udenfor. Men ja, jeg sidder bare lige og ser lidt på min telefon, mens jeg venter på, at Niels han er blevet vaccineret. Jeg tror, det er en kvarter, man skal sidde derinde bagefter. Og jeg ved jo ikke, hvor lang kø der er til vaccinationen, så jeg ved ikke lige, hvornår han kommer. Men han havde tid der 10 minutter i 1, og han gik ind cirka 25 minutter i. Så han har været væk i 25 minutter. Jeg sidder bare lige og ser lidt mere Grace. Og jeg er ikke begyndt at græde endnu. Nu må vi se, om det kommer. Jeg har lige lagt lidt makeup inden vi tog afsted, så jeg håber ikke, at jeg begynder at græde, hvis jeg ødelægger min makeup. Det ser mega hyggeligt ud lige der. Ja. Lige på vej op til Brugsen for at handle lidt, så Niels han lige får lidt tid derhjemme med ro i huset. For han har været på arbejde i nat, så han er rimelig træt. Så vi er lige gået en tur, og Ellie har også bare været mega pyldret, lige siden vi hentede hende i dagpleje. Så jeg tænker, det er fint nok, at vi lige kommer ud og går lidt. Er det hyggeligt, skat? Hæ? Er det hyggeligt? Hun elsker i hvert fald at være ude at gå, og vi mangler lidt derhjemme til, så jeg tænkte, det var lige den bedste mulighed for alle parter. Var det godt, skat? Vi er kommet tilbage fra Brugsen af, og klokken den er 5:05, og vi skal ned og spise nede ved nogle af vores naboer klokken 5:30. Og Niels han er faldet i søvn, så jeg lader ham lige sove et kvarters tid mere. Det er det godt, skat. Så vil du lige gå for lidt melon. Skal du have en mere? Se her, Tula. Skal jeg tage dem der to, så? Værsgo. Men ja, vi skal ned og spise aftensmad nede ved nogle naboer her klokken 5:30, og vi vidste godt, det var lidt risky, at vi så tog ud og spise frokost nu her, men nu havde vi lige muligheden for det, og det er jo som sagt ikke noget, vi rigtig har haft mulighed for, siden vi sådan ligesom har fået barn sammen. Men de har simpelthen inviteret os på stegt flæsk i aften, og det var jo svært at sige nej til, så der skal vi lige ned lidt længere ned ad gaden og spise aftensmad. Og så skal vi selvfølgelig hjem og putte den her, så det bliver ikke så sent. Ellie, hun elsker at sætte sig op på den her kasse her. Og det er egentlig bare en, vi har bakket sammen med en masse babylegetøj i, fordi den skal op på loftet. Hun er ved at være for stor til noget af det. Hvis jeg... Tis. Tis?
tær. Dem har du lige der. Der. Okay. Skal du op og stå? Skat. Godmorgen, skat. Ellie i dagplejen, og så var jeg lige om at tanke bilen på vej hjem, og nu har jeg lige sat mig for at lave en iskaffe, og så vil jeg sætte mig ind og redigere en video færdig, som gerne skulle komme op i dag. Vi har fredag den 9. juli, og det er en uge siden, at jeg afleverede min eksamen, og det har nemlig lavet en vlog omkring... nu ringer min mor, kan jeg se. Det er, fordi jeg lige prøvede at ringe til hende. Hej mor. Hej. Jamen, det ved jeg godt, men det var faktisk med vilje, jeg ringede tilbage til dig. Jeg vil bare lige høre med eftermiddagen. Ja, god fornøjelse. Hej. Nå, det var bare lige omkring planlægning af eftermiddag. Jeg skal nemlig hjem til mine forældre og aflevere Ellie, når jeg har hentet hende i dagpleje, fordi mine forældre skal passe hende i aften, hvor vi skal til Varde sommerspil med Nielses familie. Nu har jeg stået med kameraet så længe, at jeg har fået helt ondt i min arm. Nu vil jeg altså lige lave mig den iskaffe der, så vil jeg sætte mig ned og redigere videre på den video, som gerne skulle komme ud her i løbet af formiddagen. Det meste. Jeg kan bare ikke pakke hendes overtøj og barnevogn og sådan nogle ting, fordi det er jo om i dagplejen. Så det tager jeg bare med deromfra. Nu vil jeg se og komme i gang med at gøre den bil rent. Jeg tænkte, jeg lige ville vise jer, hvor meget lort jeg lige har fundet nede i det her rum, vi har hernede i bilen mellem sæderne. Hvis man åbner op hernede, så lå alt det der. Det lå hernede. Og der er blandt andet slikpapir, og det er altså så meget ikke mig. Det er Niels, der har sådan noget liggende. Hans allergipiller, det er fair nok. Det må han gerne have liggende. Men altså, det er sådan noget foldsyre, sådan noget tager med graviditet. Og så har vi noget fra hjem og fix. Og noget fra sygehuset. En bon for benzin. Og en come on. Et eller andet mærke. En tampon. Jamen seriøst. Kontaktlinser, det er så også fair nok. Det er altid rart lige for mig at have et par ekstra med. Men seriøst, hvor er det bare rodet altså. Jeg vil også lige vise jer, hvor klamt det er hernede. Altså prøv lige se, hvor beskidt her er. Laks. Ej, hvor er vi ulækre. Den trænger virkelig til at blive gjort rent, den her bil. Planjæberen, den kører stadigvæk ud.
Ja, tak. Så er vi lige kommet ind ad døren. Vi har været hjemme med mine forældre og afleveret Ellie. Og vi var lige forbi Føtex på vejen hjem og købte noget nem aftensmad. Vi har egentlig mad fra HelloFresh i den her uge, men vi har ikke super meget tid. Klokken er 5:30, og vi skal være hjemme med Nilses forældre 6:45. Skal vi køre sammen med dem til Varde. Så derfor så har vi lidt travlt, og vi kunne lige nå at lave aftensmad, og vi kunne ikke overskue det. Så derfor så købte vi bare lige lidt nem aftensmad. Jeg skal have sådan en croissant med hønsesalat, og Niels skal have et stjerneskud. Så det vil vi bare lige hurtigt spise, og så skal vi gøre os klar, og så skal vi afsted. Jeg synes altid, det er mega akavet, når jeg står og filmer, og du kommer ind. Jeg har lige placeret mig i mit vindue inde på kontoret, og lægger lige lidt make-up. Hvis I kan høre nogen, der synger i baggrunden, så er det bare Niels, der er i bad. Det er lidt hyggeligt. Som sagt, så skal vi ind og se Varde sommerspil i aften, og det er Fyrtøjet, de spiller. Jeg er lidt spændt på vejret, fordi det har jo stået ned i stænger. Vi har fundet sådan nogle regnslag frem, som vi kan tage over. Fordi vi skal nok regne med, at det regner. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men det er der ikke noget at gøre ved. Lige før, du er nøgne og kamera. Nej! Filme nu! Ah, nej, ad! Nilo! Hvad er det? Ja. Var det ikke klam? Jo, den var da. Ej, hvem var det lige, der sad og skede på åben døren vores? Det var en brud, og du gjorde det lige efter. Det var ikke én brud. Fordi jeg ikke turde lade den komme ud i en. Det skulle jeg jo nok bare have gjort. Ja, det tror jeg nok. Flot da. Hvad var det, Louis? Ej, vi lader os stå op. Var du træls? Kunne der være noget tøj på? Bæh. Jeg sidder og leger tit i børn med mit kamera. Ej, for og jeg er den eneste, der altså sidder sådan her, når jeg putter blush på. Begynder at have en lille smule, eller faktisk meget travlt, så jeg speeder lige op her. Så, skat! Det er så blevet en uge senere nu, og jeg fik aldrig lige filmet en afslutning på min vlog. Men ja, vi var jo inde og se Varde sommerspil den aften, og det var virkelig, virkelig godt. De spillede som sagt Fyrtøjet, og det var med Martin Brygmann i en af rollerne, og han har også været med til at konstruere noget af musikken. Altså, det var virkelig bare imponerende godt. Der var så meget humor med i det spil. De plejer at være ret gode til at få noget humor med indover, men i år var det virkelig bare ekstra godt. Jeg har desværre ikke lige kunne filme nogle klip derfra, fordi det ikke var tilladt at filme, men jeg har taget et par enkelte billeder, som jeg lige sådan kan sætte ind, så I kan se det der scene setupet. Altså det var virkelig bare gennemført. Skuespillerne var så gode til at leve sig ind i deres rolle, og de var virkelig bare godt udvalgt til de forskellige roller. Altså de spillede sindssygt godt. Men ja, det var altså virkelig, virkelig godt, og det kan jeg klart anbefale jer, hvis I er fra nærområdet, at tage til. Jeg tror, det er slut for i år, men det er noget, der er hvert år, og det plejer bare at være super godt. Nu har jeg været med Nilses familie et par gange, og det har virkelig bare været imponerende godt, så det kan klart anbefales.
Men ja, jeg tænker, jeg vil afslutte den her vlog nu. Jeg blev aldrig færdig med at gøre den bil rent, og for det ikke så var løgn, så jeg stadig ikke fået gjort den rent. Jeg nåede lige at lave lidt turborengøring, men det var også det. Der har simpelthen ikke lige været ordentligt tid til det, og vejret har også bare været alt for varmt de seneste dage, så det ville have været helt ulideligt at skulle gøre bil rent. Så jeg afslutter altså den her vlog nu, og jeg håber, at du har nydt videoen, og husk lige at give den et like, hvis du kunne lide den. Og så vil jeg jo blive rigtig, rigtig glad, hvis du vil subscribe til min kanal. Og sidst men ikke mindst, så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!